Godt. Spørgsmål nummer 1. Hvilken planet har den mest cirkulære bane om Jorden? Så går man ind og kigger på excentriciteten og ser, hvad for en af dem, der har mindst. Pluto har for eksempel 0,25, Jorden har 0,02, Venus har 0, og derfor den mest cirkulære. Spørgsmål nummer 2 er så, hvad for en, der har det mindste. Og så går vi ind og kigger på det igen. Jupiter har 0,05, 0,1 har Mars, og der har Pluto 0,25, det vil sige, at den har den mindst cirkulære. Spørgsmål nummer 3. Hvordan er det kometens excentricitet i forhold til en planet? Jeg har så valgt at tage, her har vi kometen. Vi kan se, at dens bane den kommer meget, meget tæt ind på Jorden og bliver slynget ud igen. Og så tager vi Jorden, som der nu har 0,02, så vil sige, at den har en meget pænere bane i forhold til kometen, og det vil sige, at der er en forskel på 0,78. I opgave 4, der skal vi over på Jorden, og så skal vi sætte tidsintervallet til 0,3 og excentriciteten til 4. Så kører vi en bane hele vejen rundt. Efter det, så måler vi så, hvor langt solen er fra den yderste bane, og bagefter fra den der, hvor der er kortest. Vi stopper den der. Det vi skal komme frem til, det er at finde Keplers anden lov. Keplers anden lov, den siger, at hvilket som helst sted Jorden kører rundt på ellipsen, der vil den på de 3 sekunder, som vi nu har sat den til, der vil den kunne dække lige meget areal. Så det vil sige, når den er over ved der, hvor der er tættest på solen, så vil sige, den dækker lige så meget areal her på de 3 sekunder, så den vil gøre der. Den måde, vi kan regne det ud på, det er ved at tage grundlinjen her og sige, at hastighed er lige med afstand gange, divideret med tid. Det vil sige, at man måler her, så måler man, hvad det nu bliver, og så dividerer det med 3, som vi har sat det til der, og så får du, hvor lang tid, at den bevæger sig på 1 sekund. Jeg har målt efter, og jeg har målt afstanden der til 3 mm. Og så tager man hastighed er lige med afstand divideret med tid, så det er 3 divideret med 3. Det kommer op og blive 1 mm, det vil sige, at for hver sekund, så flytter planeten sig 1 mm. Hvis vi sender planeten videre over til det andet område heromme, så kan vi se, at den kommer tættere på Jorden, og pausen der, så har jeg regnet det der stykke ud til 15 mm. Det vil sige, at vi dividerer det med 15 divideret med 3 for afstand divideret med hastighed. Det vil sige, at det giver 5. Det vil sige, for hver sekund, så flytter planeten sig 5 mm. 5 mm hver sekund. Så den kan nå at flytte sig det over området. Og da vi skal se, om det passer med Keplers lov, anden lov, så giver det jo meget god mening, at nu tættere den er på Jorden, eller nu tættere Jorden er på solen, nu hurtigt vil den rejse, da det gule felt her, det er areal, area sweep out, som det også hedder der, det skal være større, fordi hans lov siger, at lige meget hvor Jorden er på sin ellipsebane, lige meget hvor den er, så dækker den et lige stort område i det her tilfælde i 3 sekunder. Så om den rejser 3 sekunder der, så vil den stadig dække et lige så stort område, som når den rejser 3 sekunder der. Det er hans anden lov, Keplers.